Nej, jeg har ikke haft så meget stress i hele mit liv. Sindssygt. Velkommen til dag 3 her i vloggen. I dag skal vi se Japan mod Costa Rica. Kommer polisen i der? Det er faktisk en meget ambulance. Og så skal vi nyde en kamp og en stemning, hvor der ikke er så meget på spil. Vi skal lige tjekke Mall of Qatar ud. Efter at have spist noget frokost, så har jeg fået lidt travlt. Den er 12.35. Skal være på stadion kl. 13. Der er stadion. Skal det over? Nu skal vi igennem for sikkerheden. Ja, vi skal nok være lidt tidligere til næste kamp, men vi har stadigvæk et kvarter igennem sikkerhedskontrollen, og vi prøver at løbe. Vi løber lidt, det gør vi. Ej, jeg har ikke haft så meget stress i hele mit liv. Sindssygt. Det er noget, det er komfortabelt tid. Til Costa Rica, og på et mål scoret i de 82. minut. Meget ufortjent, men sådan er fodbold nu en gang imellem. Der er noget kage og sidder og ser Belgien mod Marokko. Det ser jo skidt ud for Belgien, må man sige. Så er vi taget ud i nattelivet for at få noget guf til ganen. Vi skal prøve det lokale madmarked her. Jakob, hvorfor ser du så skeptisk ud? Canada har scoret. Hvad tænker du om, at vi nu sidder på en indisk restaurant? Jamen, jeg frygter lidt for morgendagen. Vi får sådan nogle fest. Nu er vi på vej hjem igen, efter at have spist aftensmad til 38 kroner. Jeg synes, det kan noget. Det var godt nok stærkt, det var godt nok spicy, men Og så er det dagens fjerde og sidste kamp, Spanien mod Tyskland.